Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg fortæller dig om denne sko fra Tamaris. Her er vi fat i en helt klassisk snøresko, lavet i en lækker brun farve med lysstikninger. De lysstikninger står flot til det lyse snørebånd, der er sat i. Når det er en snøresko, så kan den jo tilpasses foden perfekt. Så har man en smal fod, strammer man den ind, og har man en bred fod, så er der god plads herude i tæerne, og god plads over vristen, hvis man lige løsner den lidt. Der er skindæksål indeni med en lille svangestøtte. Meget let sko, og meget blød og fleksibel i solerne. Har du lyst til at vide mere om skoen, så spørg mig eller kig forbi.